Denne video handler om potensfunktioner, og potensfunktioner, det er funktioner, der kan skrives på den her måde. Læg mærke til, at jeg har byttet rundt på a og x i forhold til de eksponentielle funktionsforskrifter. Så det ser umiddelbart ud som om, at potensfunktioner og eksponentielle funktioner er tæt på at være det samme, men det kan man ikke rigtig sige, at det er. Men lad os prøve at se. Potensfunktioner, de har en b-værdi og en a-værdi. Og alt efter hvordan b-værdien og a-værdien nu lige er fastsat, så kan graferne for potensfunktioner se meget forskellige ud. Potensfunktioner, de kan se ud på den her måde. De ser sådan her ud, cirka, hvis nu a er et tal, der er større end 1. Så ligner det altså nærmest en halv parabel. Potensfunktionerne kan også se sådan her ud. Og det er altså hvis a ligger et sted mellem 0 og 1. Potensfunktioner kan også se sådan her ud. Og det er tilfældet, når a-værdien er mindre end 0. Så potensfunktionerne er meget brugbare til at modellere et eller andet, der har en degressiv, voksende tendens. De er også gode til at beskrive noget, der vokser progressivt. Og så kan vi altså også mange gange få brug for at modellere et eller andet, der falder langsommere og langsommere og langsommere. En degressivt aftagende funktion, kunne man kalde det. A og B kan man beregne ud fra 2 punkter. Man tager og beregner en logaritmeværdi til y2 og trækker en logaritmeværdi til y1 fra. Og y2 og y1, ja, det er altså punkter i et eller koordinater til punkter, ligesom vi så under eksponentielle funktioner og lineære funktioner. Vi skal dividere med logaritmerne til x2 minus x1. Så hvis nu at vi har en funktion, der går igennem et punkt her, 2,1 og 6,5. Så kan vi altså meget let beregne a-værdien til den potensfunktion, der går igennem de der 2 punkter. Hvis nu vi beslutter os for at kalde det her punkt for punkt nummer 1, så bliver den her x-koordinat jo så til x1, og dens y-koordinat bliver til y1. Så må vi have y2 heroppe, for den her y-koordinat, det er jo y-koordinaten til punkt nummer 2. Og så har vi her x-koordinat nummer 2. Så hvis jeg skal beregne a til en potensfunktion, så er det super hurtigt klart. Jeg smider y2 ind her, og så videre. Så kommer der til at stå logaritmen til 5 minus logaritmen til 1 divideret med logaritmeværdien til 6 minus logaritmeværdien til 2.
Læg mærke til, at jeg har valgt at bruge 10-tals logaritmen. Jeg kunne lige så godt bruge den naturlige logaritmefunktion. Så om der står log, eller om der står ln, det er ligegyldigt. Man skal bare bruge den samme logaritmefunktion alle stederne. Når man har beregnet A, så kan man bagefter beregne B. Og forskriften for, formlen for B, kan man let beregne ved at bruge den her formel. Og man smider bare tallene ind. Y1, det var et tal. Det skal så ganges med x1, det var et 2-tal. Og det skal så opløses i minus a. Så hvis I lige beregner, hvad det her lille regnestykke det giver, så kan I altså tage det her resultat og smide det ind her. Og så får I beregnet B på den måde. Prøv at se, om I kan blive enige om, hvad det giver. En potensfunktion kan give anledning til, at man skal løse en såkaldt potensligning. Og hvis vi tager sådan en funktion her og sætter den lige med en bestemt værdi, værdien kunne vi kalde C, så har vi altså en potensligning. Og lad os prøve at kigge på et konkret eksempel. Hvis nu B-værdien den er 14, så kunne man jo prøve at se, om man kunne finde frem til den x-værdi, der får det her regnestykke til at give 200. Det der, det er en potensligning, og potensligninger er meget hurtigt løst. I det her tilfælde er det smart at dividere med 14 på begge sider. Derved får man 14 trukket over på højre side. Så står der, at x opløftet i 3,5 er lig med 200 divideret med 14. Til sidst skal man bare lige have de her 3,5 flyttet over på højre side. Og det gør man ved at konstatere, at det modsatte af at opløfte, det er at uddrage en rod. Så hvis nu vi uddrager den 3,5 rod på begge sider, så står der, at x skal være den 3,5 rod af 200 over 14. Ja, og det kan I jo bare direkte taste ind på en logregner eller en computer. Og så har I løst den potensligning der. Hvad så med fortolkningen af A og B? Jo, hvis nu der står 1 på x-aksen lige her, så kan man aflæse B-værdien her som en y-værdi, der hvor x er et 1-tal. Det gælder så også for de andre kurver, jeg har tegnet her. Så hvis vi tager fat i den potensfunktion, vi har her, så har den altså en b-værdi, der er meget lavere. Den ligger hernede. Og den potensfunktion, vi har her, den har altså en b-værdi her omkring. Så man starter bare ved 1 på x-aksen, og så går man op og aflæser y-koordinaterne på graferne, og så har man altså b-værdierne til de her potensfunktioner.